Jeg var lige i gang med at finde Gamer Coach 03's base. Del 2. Find den andens base. Nå, men så jeg gik herned, og så satte jeg sådan en... Har du lige gjort mig lille? Nej. Altså, jeg tror, jeg skal... der er en hemmelig indgang her. Det er der. Ikke, men det var det lige for. Jeg tror, man skal sætte vand et eller andet sted. Du skal ikke sætte vand så konstant. Du skal oversvømme det hele. Lad være med at oversvømme det. Men altså... Nu ser jeg lige om måske... Altså, man skal sikkert... Du sagde... Altså, det kan være, at man bare skal sætte en vandbomme på lige der. Nej. Det kan da godt være. Jeg ved ikke noget om redstone. Det kan da godt være, at du har lavet en eller anden hemmelig ting. Altså, nu prøver jeg bare... Altså, jeg kan jo fjerne det igen. Jeg fjerner det bare lige. Altså, det kan godt være, at... Du skal ikke have vand på en dør. Men man skal sætte vand et andet sted. Altså, du sagde, at der var en ledetråd med, at man skulle bruge vand. Man skulle bruge vand, ikke svømme i vand. Ja. Og det vand, jeg skal bruge... Det er nok ikke... Altså, det kunne godt være... Altså, der er noget her. Og den dør skal jeg så åbne. Altså, i del 1... I del 1 fik... Hvordan? Kom lige ud igen. Det er rimelig sort her. Men døren åbnede lige. Hvordan gjorde lige det? Altså, det kan være, der er andre, der ser det. På videoen. Jeg fandt ud af det! Jeg fandt den hemmelige base. Og Det er sådan super duper easy at finde ud af. ja, men du placerer også bare vand randomly. Prøv at komme ind på den. Okay, men gamer-go.3, ikke? Altså, jeg nåede... Prøv at komme ind på den. Prøv at komme ind i basen igen, uden at jeg TP'er dig. Du placerede vand randomly. Ja, jeg ved, jeg fik regnet det ud. Nej, det var ikke det. Jeg vidste det faktisk godt, at jeg skal sætte en der. Men det var sådan en blok, hvor man skulle sætte en vandbucket. Var det sådan? Jeg føler, det var dem. Nej. Jeg ved, det var en af de her bloks her til siden. Jeg ved det. Du regnede det ud! Jeg regnede det ud! Og prøv at klikke på den her knap, er du klar? Vent på. Nå, det er fordi, at vandet skyller det væk. Jo. Prøv at klikke. Meget sås. Okay, jeg har ikke fået... Vent lige lidt. Se på mig. Okay. Altså, jeg har ikke fået tid til at indrette den. Faktisk har jeg slet ikke indrettet noget. Jeg har faktisk slet ikke indrettet noget. Men prøv at spot-fejlen her. Spot-fejlen i den her chest. Prøv at komme ind og spot-fejlen. Okay. Spot-fejlen i den her chest. Og så byt om på det, så det er rigtigt. Okay, godt. Jeg fandt det, og så skal den der, den skal... Ja! Hurra! Okay, godt. Men jeg har lavet jeg har lavet min base, men jeg er så dårlig til redstone, at jeg brugte rimelig lang tid på det, så jeg nåede ikke helt at indrette det. Okay, det er fint nok. Jeg går bare lige igennem heroppe. Og det vigtigste det er... Fint, hvis jeg lige sådan bliver usynlig, og så sådan bliver synlig igen på den anden side. Okay. Og for i verden er der et håndtag lige... Det er sådan, det eneste du gør, er at du gør sådan der, ikke? Og jeg skal ikke bruge nogle tips, for jeg kunne se lyset blinkede her. Og så ved jeg, at nu er jeg inde i din base. Nej, du er ikke inde i min base. Jo, Edgar. Prøv at se her. Nu er det tændt, ikke? Ja. Se her. Jeg opdagede med det samme. Ja. Altså, jeg gjorde sådan her, og jeg så fløj herhen og tjekke det ud. Så pludselig blev lyset ændret, så der er det din base. Okay, men du er kommet ind i den endnu. Jo, det er din base. Ja, okay, det gik måske lidt hurtigt. Men jeg synes, min redstone var sejr. Det må følgerne sige.
Altså det var heller ikke fordi den, der blev opdaget hurtigst, det skulle være. Altså det er den, der var sejst. Må jeg spørge dig om noget? Ved du hvad det her er? Ved du hvad er? Ved du hvad det her er? Ja, en usynlighedspotion. Man kan godt se dig. Ja. Ved du hvem der spawnede de der pigs? Ej, det mener du ikke! Det mener du ikke! Ved du hvem der bliver synlig, når man drikker den her? Den der spawnede pigs. Nå, det var også fordi så havde du jo været i din base før. Så havde du jo været i din base før, Johan. Nej, jeg sagde nej. Men jeg havde været i basen før. Så havde du jo været i basen før. Ja, det havde jeg. Så det er snyd. Det er snyd. Altså jo, det kan godt være, at du måske vandt. Men den snyder. Men du snyder. Nej, vi ved ikke, om jeg vandt, fordi det er jo de andre, der siger det. Ja, altså rigtigt. Men De vil nok sige, at jeg vandt. Nej, fordi du er snyd. Når man farvel alle sammen. Husk at like and subscribe. Og jeg vinder jo selvfølgelig, fordi ham her snyder. Han snyder rigtig, rigtig meget. Men der er faktisk... Inden vi smutter, ikke? Nej, Nej, hvorfor virker det ikke? Jeg prøver. vent lige lidt. Det virker ikke. Hvorfor kan jeg ikke så med den pigs? Jeg kunne jo... Nå, okay. Nej, vent lige lidt. Jeg kunne jo godt give en lille Hvor er du henne? afskedsgave. Og du har lige gjort mig lille. Det beviser bare, at jeg skal... Hvor er du stor! Okay, det viser bare, at jeg skal dræbe dig lige nu. Du ved Gør mig godt, jeg er i creative mode, ikke? Hvad? Kick it bare op. Du er lige bandlyst mig for serveren. Bare roligt, du kan bare join igen. Det tror jeg godt, du kan. Ej, det mener du ikke. Ej, det mener du ikke. Nå, men husk at like and subscribe til mig. Jeg har lidt bob med ham her. Altså, du behøver ikke at subscribe til Gamergård03. Du skal bare subscribe til mig og like mine videoer. Så, farvel alle sammen. Jeg håber, I er rigtig